Husk at like alle mine film ude på YouTube, når det er I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det, så det er bare med om at komme i gang med at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Ja. Så skærer vi både. Du kan også prøve at tage en kartofle og gøre det. Det vil jeg i hvert fald gerne. Så er der ikke kartofler, gode kartofler. Ja. Så er de vist klar til at blive spist. Nej. Vi skal lige have to mere. To mere? Okay. Det skal være to store. Åh, en kæmpe en. Men det forstår jeg godt, når det er, at det er jo kartoffel, der faktisk er lidt lige så stor som en vandmelon. Ja. Nå, men nu er det jo også snart skåret, så skal vi bare spise, ikke også? Nej. Nå, for så. Skal vi skære mere? Hvor skal vi så nu skære? Ja. Det vil ikke rigtig skære. Kan vi så ikke skære? Ja. Hvis vi laver rigtig, rigtig små pomfritter, så får vi mange pomfritter. Det er ikke nogen gode pomfritter. Nej. Hvorfor ikke? Fordi de er så små, man kan ikke spise dem. De er simpelthen for små. Der. Nå, okay. Så går det nogle gange, når man er så sulten, som jeg er. Ja. Er den her god? Ja. Den tror jeg, at jeg skal have spist. Nej. Så kan vi putte kartoflerne i gryden. Sådan der.